6 minutter før tid. OB igen, og bolden ender hos Thomas Augustinussen. Den vel nok populæreste OB'er blandt fansene. Og han kan score sit første mål efter sin hjemvenden fra Østrig, den fortabte søn. Men OB'erne slog kontra inden pausen. Lukas Andersen med sin første Superliga-scoring. Perfekt fremspillet af Niklas Elenius, som på den måde fik gjort skaden god for flere afbrændere i løbet af første halvleg. Og det er OB blevet dygtigere til. Kommer Kasper Kusk. Kasper Kusk kommer igennem ind i feltet. Kasper Kusk, det er det 2-0 til OB'erne. Og var der var tvivl om det første mål, så er der slet ingen tvivl om kvaliteten af det her mål her. Han tager en ordentlig tur igennem Kasper Kusk, og så bliver det altså 2-0 til hjemmeholdet. Ej, det er fantastisk flot, den må han spacere igennem, og så med sit